Godmorgen og rigtig hjertelig velkommen til dagens udsendelse. Det er jo gået hen og blevet Webshop Wednesday. Jeg elsker Webshop Wednesday. Webshop Wednesday er jo dagen, hvor vi tager en webshop og kigger lidt i den. Det kunne faktisk godt være din. Den webshop, som vi skal kigge ind i dag, hedder cooltryk.dk. Det er Mads, som har spurgt her på kanalen, hvad kan jeg ellers gøre for at skabe flere interne links på mit website? Det synes jeg faktisk er et super godt spørgsmål. Han er rigtig, rigtig godt i gang allerede med den interne linkning. Men der er faktisk nogle ting, som man kan nå at gøre endnu på sit website for at få den interne linkning til at blive bedre. Intern linkning er en af nøglerne til at komme til at ligge øverst i Google. Jeg tænker, det er en rigtig god case. Lad os straks komme i gang. Velkommen til The Morning Show. Business og marketing hacks uden filter. Din morgenfriske vært er Jakob Blæsbjerg. Hej, rigtig hjertelig velkommen tilbage til udsendelsen her. Mit navn er Jakob Blæsbjerg. Er du ny her på kanalen, og kunne du godt tænke dig at få lidt flere business og marketing hacks til, hvordan du får din webshop til at vokse, så klik meget gerne på abonner hernede under. Det er godt med en kop kaffe. Nå, er du ny på Webshop Wednesday, så ganske kort at komme sættet. Det, som jeg gør på Webshop Wednesday, det er, at jeg tager en webshop, som det kunne være din. Det, hvis du gerne vil være med her, så er det egentlig ret simpelt. Så er det bare at placere et lille kommentar ned under videoen her, og lige skrive, at du kunne egentlig godt tænke dig at få din webshop gennemgået. Det, som vi kigger på Webshop Wednesday, det er lidt lavt hængende frugter. Altså, hvad er det for nogle ting, man kan gøre for at optimere sin webshop? Vi kigger på SEO, vi kigger på brugeroplevelsen, altså user experience, når man kommer rundt på sitet. Vi kigger på SEO, vi kigger på billeder, vi kigger på alt det, som der skal på plads, for man ligesom har basis på plads på sin webshop, plus et par ekstra tricks, så man lige kan få skabt noget mere omsætning. Den webshop, som har skrevet ind i dag, eller ham, der har skrevet ind i dag, det er Mads. Mads har cooltryk.dk. Jeg synes, cooltryk.dk er en super fed side. Det er ikke bare et tryksite, hvor man kan få leveret en t-shirt. Jeg synes faktisk, at han med sit koncept rammer nogle rigtig fede ting. Det, som han har været i gang med, det er at linke sine produkter tilbage til kategorisiden, og nu har han så spurgt mig, hvad kan vi ellers gøre for at ligesom at forbedre den interne linkning på sitet. Der er faktisk et par hånd til, at vi griber i, og så er der faktisk også lige et par ting, som jeg vil anbefale Mads at få gjort på sit website. Jeg tænker, vi hopper ned til computeren, og så prøver vi lige at løbe website igennem. Ja, lad os prøve at kigge lidt ind i cooltryk.dk-siden her. Det er faktisk lidt spændende, for jeg synes faktisk, det er et meget fedt koncept, de har fået lavet her. Og specielt det her med, hvor kan man finde nogle ekstra links, og er der andre ting, vi lige kan kigge på sitet her. Ja, lad os kigge lidt ind i shoppen. Det første indtryk, man får, når man kigger ind i shoppen, er i hvert fald, at man føler sig velkommen. Det gør jeg i hvert fald. Det her barn, som I love mom her, er jo simpelthen så godt taget, det er taget. Barnet kigger direkte ind i linsen, og man får en fornemmelse af, kan man sige, at man er velkommen. Man bliver budt indenfor af ham, den lille fyr her. Det synes jeg er super fedt. Hvad har vi ellers at kigge på? Vi kan prøve at se på, hvordan det billede her, det er blevet gemt. Og det er jo faktisk et eller andet sted okay. Man kan sige, at navnen på det her billede er måske ikke super fedt. Man har valgt at gemme det i en JPG. Det er det helt rigtige format, fordi det er kaldt hurtigt på mobiltelefoner og hurtigt på selvfølgelig på en desktop, når man sidder her med en 100 megabit forbindelse. Men det, det handler om her, det er SEO-delen af det. Jeg vil lave det her billede om. I stedet for at kalde det forside, så vil jeg kalde det cooltryk. Tøj til børn, eller noget i den retning. For det er det seje, det går på. Billedet her, det får ikke ligesom fortalt, hvad det her det kan. Det synes jeg er lavligt, men selv billedet er super godt. Kigger man ned over siden her, så har vi jo selvfølgelig, ikke selvfølgelig, men selvfølgelig, fordi det var bygget super godt op, at vi har de nyeste produkter, der ligger øverst her. Det vil sige, at jeg bliver budt velkommen af de nyeste produkter, der er i shoppen her. Man får hurtigt indtryk af, hvad de her ting de kan, og man kan se alle produkter, alle nye produkter her, og de mest populære produkter, igen, super smart bygget op. Vi har hernede en fin tekst, som er bygget op SEO-mæssigt. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Vi har en overskrift her, tøj til børn og voksne med sjove tryk. Og så har vi en fin forklaring på, hvad den her shop den kan. Og vi har en fed skrift her, og vi har punktopstillet hernedad. Og det kan næsten ikke blive ret meget bedre. Og det er faktisk fyldt med links hernedad. Så SEO-mæssigt intern linking her er jo super fed, fordi vi faktisk linker direkte over til de produkter, der er derovre. Det, man måske kunne ønske sig her, det er, at de her links, de vil få en anden farve, så de bliver lidt mere tydelige, når man ser det. Fordi som almindelig forbruger, så er det ikke sikkert, at man ser de her links. Hvis det er meningen, at man skal klikke på dem, så skal det nok være lidt mere tydeligt.
fint, hvorfor skal du handle? Og der er jo selvfølgelig hernede i bunden noget Trustpilot med 12 anmeldelser, og de her ting, de er på plads, det er, som det skal være. Det, som Mads har bedt mig om at kigge ind i her på siden her, det er jo at sige, okay, findes der nogen steder på det her site, hvor jeg kan gøre min intern linking bedre? Lad os prøve at klikke på et enkelt produkt her. Kommer ind på produktet her, den er fint sat op, vi har en fin overskrift her, vi har også en okay tekst. Vi har nogle muligheder for at tage nogle valg, det synes jeg er meget fint sat op her. Vi har også en kategori, jeg kan vende tilbage til, så her der ligger der et kategori link. Men det, som han er ved at bygge op på her, det er jo nok link hernede i bunden. Ja, og der ligger jo et link hernede. Du finder vores andre økologiske bodystocking, som er tryk her. Igen, sørg for at få lavet dit tema, så dit setup på dit site, sådan at de her links, de står ud i en anden farve. Det gør ikke noget, at de bliver lyseblå, lidt som måske som Cooltryk logoet er, eller som topmenuen har, så de står lidt ud af site. Når jeg så klikker på den her, ja, der var en lille ting her, der skal ændres på. Det, der sker her, det er, at jeg åbner et alternativt fanblad. Det er jeg ikke interesseret i at få op, når jeg sidder og surfer rundt på et site. Der handler det altså om, at man åbner op, man ligesom får sådan en seamless, kan man sige, oplevelse, når man sidder på sitet. At man klikker, og så bliver man smidt over på en anden side på webshoppen, uden at åbne din fanblad. Hvis jeg begynder at sidde og klikke rundt her, så til sidst, der har jeg jo sikkert masser af fanblad åbne, og det er faktisk ikke særlig smart. Så der skal lige ændres lidt i de interne links på produkterne der. Så langt, så godt. Her der har vi jo så en underkategori, og hvis jeg prøver at klikke her, jeg er blevet storesøster, sådan der. Og så kan vi her klikke hernede i bunden, yes, og der har vi igen den her, og den peger jo selvfølgelig, ja, åbner også et nyt link, det skal jo lige være styr på det der. Ikke noget med det her underscore blank eller åbne nye fanblad, du er ikke, skal tilbage til der, hvor vi kom fra. Så ser det jo egentlig meget fair ud. Så langt, så godt. Okay, så man kan egentlig, jeg vil ikke sidde her og klikke alle produkterne hjem, det tager lang tid. Men jeg forestiller mig lidt, at alle de interne produkter, eller alle produkterne her, de her interne links tilbage til den underkategori, din del. Det man så kunne gøre her, for ligesom at få nogle flere links til sitet, fordi det er jo det, som Mads spurgte specifikt til. Hvad kan man gøre for yderligere at linke sit site sammen, gøre det mere søgevenligt, endnu mere søgevenligt end allerede er lavet her? Jo, det du kan gøre, det er, at du kan lave et link i teksten her. Der er også fint, der er et link her til en størrelsesguide. Igen, jeg så det faktisk ikke, før jeg kørte over med musen. Så det skal du have gjort noget ved, farven der. Måske lave en knap, hvis man gerne vil have folk over i søgeguiden her, og den bliver jo så åbnet på i samme fanblad, og der kan man sige, måske lige søgeguiden kunne måske godt åbne et alternativt fanblad, for at folk får nemt til at komme tilbage, hvor de kom fra. Det kan man diskutere. Fred være med det. Det, der ligger i det her, det er, at der mangler ligesom et link. Hvis man siger, at jeg kommer ind her, jamen jeg kunne måske godt bruge et link tilbage til hovedkategorien, altså børnetøj generelt. Fordi det, der er formålet her, tænker jeg, det er, hvis jeg kan få folk til at ramme ind. Hvis jeg kan søgemaskineoptimere mit site så meget, at børnetøj med sjove tryk eller børnetøj generelt er den side, som der er den foretrukne på Google med børnetøj, så kommer den webshop her til bare at sælge kassen. Det er jeg ikke i tvivl om. Der er kamp om det her. Så det jeg ville gøre, det var, at jeg ville tage alle mine underkategorier her, lave et hardcoded link tilbage til en børnetøjside, hvor vi har forskellige typer af børnetøj hernede, og den børnetøjside her, den vil jeg til gengæld lave om. Jeg vil ikke præsentere børnetøj på den måde her. Jeg vil lave den lidt ligesom forsiden er lavet, bare med børnetøj, og så vil jeg sikre mig, at jeg har, ligesom der er de nyeste produkter, de bedst sælgende produkter på forsiden, vil jeg lægge her, og så vil jeg ligesom bygge en side op, hvor man kan klikke rundt til de underkategorier. Så der er altså et link fra hovedkategorisiden, altså børnetøj med sjovt tryk, vil der så være et link ned til hver enkelt underkategori, måske sat op med et par billeder og en tekst og en knap, så man tydeligt og nemt kan navigere rundt i det her. Så får man ligesom en landing page bygget op med børnetøj med sjove tryk, så man får en overordnet kategoriside, får underordnet kategoriside nedenunder. Den her op, det skal være en landing page faktisk. Så har du ligesom de underkategorier nedenunder, og så har du produkter nedenunder en sky, der linker op til de kategorier, de nu hænger sammen. Det er i hvert fald det tip, jeg vil gøre rent linkmæssigt. Godt, er der andre ting? Nu er jeg i gang. Nu har vi surfet lidt rundt her på siden, og jeg har ikke rigtig fundet nogen mulighed for at tilmelde mig et nyhedsbrev som sådan. Jeg kan selvfølgelig trykke her, oprette en kundekonto, og så får jeg en tilmelding til min e-mail herinde. Det, der ligger i den øvelse her, det er, at når jeg kommer ind på sitet her og begynder at sidde og surfe rundt, det første gang jeg er på sitet, så vil jeg ikke umiddelbart gå efter at blive medlem af sitet, uden at vide, hvad jeg ligesom skulle derhen, og sige, jamen det er da meget fint, at jeg kan oprette en kundekonto. Det er jo ikke interesseret i. Jeg sidder bare og kigger lidt på ting. Det der er her, det er, at vi allerede har fri fragt ved køb for over 400 kroner. Det kunne man jo godt vælge at gøre noget mere ud af. Hvis man ikke er ude i at give en rabat til folk, så kan man gøre det her lidt mere eksplicit. Man kan simpelthen smide en pop-up ind på siden, som lige markerer, prøv her, tilmeld dig med din e-mailadresse her, så får du fri fragt på dit første køb. Der kan man lave fuldstændig fri fragt på det første køb. Eller man kunne sige, fri fragt
Du får fri fragt ved køb for over 400 kroner her på siden, og lave en pop-up på det. Man kan også gøre det, at man giver folk en rabatkode første gang, de tilmelder sig. Det er et temperamentsspørgsmål. Om man vil gøre det ene og gøre det andet. Den sidste mulighed er at lave en konkurrence. I forbindelse med konkurrencer, der er det lidt pudsigt. Der handler det ikke om at lave en stor præmie. Det handler om at lave en præmie, folk mener realistisk, de kan vinde. Så kommer du meget længere med de her konkurrencer. Lad være med at lave et gavekort på 2.500. Det virker ikke bedre end et gavekort på 499. Gavekort på 499 kroner, det er der flere folk, der tror, de kan vinde. Sandsynligheden for, at de tilmelder sig den, i forhold til det, jeg har testet frem og tilbage med, er højere, end hvis beløbet virker urealistisk højt, og det er ikke noget, jeg som dansker tror, jeg kan vinde, så jeg tilmelder mig ikke. Så ram et beløb, der er fornuftigt, også i forhold til de varer, der ligger på webshoppen, at man kan få et vinde gavekort til det her. Hvis man har lyst til at bruge 2.500, så kan man jo sige, jamen det deltager i lodtrækningen om 5 gavekort hver måned af 500 kroner, tilmeld dig her. Så bliver der også lidt volumen i det, og så er der en mulighed for, altså som bruger, så er der i hvert fald, der er 5, der vinder, hvorfor skal jeg så ikke også kunne vinde? Men det bedste, det er en rabatkode, og ligesom få den ind. Ellers så vil jeg ikke bruge så meget mere tid på siden her. Jeg synes, den er super fed. Der er nogle rigtig gode takter på vej herinde. Gode interne links. Det, der mangler med de interne links her, det er det her med, at den ikke skal gå og åbne et fanblad, og man måske lige skal overveje at bygge en kategoriside op, hvor underkategorierne linker til, og så lave en decideret landing page. Jeg tænker egentlig lige, at vi hopper op i stolen og runder af. Så fik vi kigget lidt på Kugletryk.dk. Der er jo rigtig mange gode ting på Kugletryk.dk. Det, som Mads har gjort ganske rigtigt, det er, at han har placeret nogle links, som peger tilbage til sine kategorisider. Seamless oplevelse, altså de klikker rundt på sitet, uden at de nødvendigvis åbner flere flanebladet. Det tror jeg lige, du skal have kigget ind i, Mads. Det er lidt ærgerligt, du har lavet de links på den måde, men ellers så er du rigtig, rigtig godt på vej. Hvis vi kigger på dine billeder, super fede billeder, de er nogenlunde perfekte, som det skal være. Man kunne måske godt fjerne størrelsesangivelsen i bagenden på nogle af de her billeder, for det giver ikke rigtig nogen mening, hverken for Google eller for brugeren, når de ser de her billeder her. Det, som jeg også synes, der mangler, er godt klar, at der er en kundeklub på sitet. Men det, som jeg synes, der mangler, det er en pop-up, når man kommer ind på siden, og en mulighed for at tilmelde sig et nyhedsbrev. Og jeg har snakket rigtig meget om nyhedsbrev. Og hvis du sådan er lidt ny i nyhedsbrev og e-mail marketing, så smider jeg lige et link hernede under til et kursus, hvor man ligesom kan tage basis. Det er sådan 5 videoer, lige trækker dig igennem basis, hvad det nu er, man kan gøre med e-mail marketing, og hvorfor det faktisk er en rigtig god idé at bruge e-mail marketing. Men jeg tænker lidt, der skal gang i en form for noget pop-up, når man kommer ind på sitet. Du skal gribe de mennesker, der kommer ind på siden. Jeg ved godt, pop-up kan være forstyrrende og alle de her ting, men gør det fornuftigt og gør det rigtigt, så kommer du rigtig, rigtig langt. Det er måske en pop-up, som lige ryger op, når man har været på sitet en 3, 5, 8 sekunder. Det kan være en pop-up, du smider i kurven med en rabatkode. Der er masser af muligheder i de her pop-ups, og for at få de her informationer, så vi senere kan sende folk nogle e-mails med de tilbud og de gode produkter, vi har, og den historie, der er omkring webshoppen, til de her mennesker. Det, som vi kigger lidt ind i den her gang på Mads' webshop, cooltryk.dk, det var det her med, at man skulle lave nogle interne links. Og jeg tænker lige hurtigt, at jeg vil sådan lige tegne det op her, meget, meget kort på iPad'en, for ligesom at give det indtryk af, hvad det er, der skal til, for ligesom at skabe den geniale, eller skabe den rigtige, den gode interne linkingstruktur på en site. Jeg tror lige, jeg starter iPad'en op, og så deler jeg lige skærmen med dig. Yes. Det, som vi kiggede på her på Mads' side, det er, at han har hernede, hvis vi starter nede i bunden af sådan en website her, nu tager vi det sådan lidt kategoriseret op her, der har vi hans produkter. Sådan der, nede i bunden har vi produkterne. Ovenover produkterne, der har Mads lavet en underkategori. Underkategori, vi skal bare under kat her, så vi ikke skal sidde og bruge alt for meget tid på at sidde og tegne. Det, der så ligger i det her, det er, at under underkategorien, der kan man faktisk med fordel lave en, kan man sige, en hovedkategoriside. Lidt det, som han har gjort her med børnetøj, med trykket på børnetøj, og så får vi den her menu frem ude i venstre side. Virker fantastisk godt på en desktop. Jeg har ikke prøvet det på en computer eller på en smartphone her, i det her eksempel her, så jeg tænker lidt, måske man lige skal kigge på den userdel. Men den interne linkning her, den skal vi lige være opmærksom på. Her der har han jo så lavet sin hovedkategori. Og hvis man skal kigge på den interne linkning, så går produkterne går jo op i kategorien, og det gør de alle sammen. Der ligger selvfølgelig en masse underkategorier hen. Forskellige produkter, som linker op, forskellige produktgrupper, som linker op til de forskellige, eller til den underkategori, hvor produktet nu hører i. Internt her, der skal der være for hver underkategori, der ligger, der skal der simpelthen være et link tilbage til hovedkategorisiden. Jeg tænker, at det kunne være super fedt for kugletryk.dk at komme til at ranke højt på det generiske ord børnetøj. Og det her op, det er jo børnetøj.
Så det, der altså handler om her, det er faktisk at fortælle Google, den vigtigste side for mig på det her website, det er, at vi har vores produkter i bunden, de sådan det nederste i hierarkiet. Vi har underkategorierne, de er selvfølgelig vigtige, men de er ikke topvigtige. Og så har vi altså vores hovedkategori, som er maks vigtig for Mads her. Så det handler om her, det er altså, at vi får peget tilbage til hovedkategorisiden. Og hvordan skal hovedkategorisiden så bygges op? Jamen der vil jeg foreslå, at man laver en relativ enkel side. Det er meget vigtigt, at når man kommer ind på den hovedkategoriside, at man bliver linket ned til underkategorierne. Der skal simpelthen gå et link den anden vej også. Og der vil jeg lave sådan en meget klassisk hjemmeside, han er altså en klassisk hovedkategoriside, hvor man lige har noget, et hovedkategori op med et fint billede, men nu kan jeg ikke tegne baby, kan jeg det? Det kan jeg nok ikke. Så bliver der ballade. Jeg tror bare, vi tegner en, der sidder her. Sådan der. Det er sådan en person, der sidder der. Sådan det. Så vil jeg have sådan et topbillede, sådan en topbanner på designet, og så har vi ellers bare hernede af sådan et godt klassisk design hernede af, hvor vi har de her underkategorier præsenteret med en tekst og et link. Og en tekst og et link. Og en tekst og et link. Det man kunne gøre, det var, at man heroppe i toppen, og jeg tror lige, vi gør vores top her lidt mindre. Sådan der. Jeg tror lige, vi gør sådan her. Og så skriver vi lige vores, så laver vi lige vores topbillede. Sådan der. Så vi er jo nok herinde i toppen her af sitet. Måske her, eller måske et stykke længere ned her. Lige smid mest 12 ind. Mest 12, skriver vi. Mest 12 produkter ind her. Eventuelt længere ned i designet. Sådan, som man nu gerne vil have det. Det handler om her, det er, når folk de rammer den her side med børnetøj. Det gør ikke noget, at man lige viser, de her produkter her, de er de bedst solgte på shoppen i øjeblikket. Og så nedenunder her går ud og, kan man sige, peger ned på underkategorierne. På den her måde her, der får man også en meget federe landing page med en hel masse tekst på, som Google har en mulighed for at indeksere. Så mit råd til dig, Mads, her, det er, få dine kategorier linket sammen, få dine underkategorier til at pege på din hovedkategoriside, lav din hovedkategoriside om til en decideret landing page, sørg for at få det lavet sådan, du har et fint billede i toppen af børn, det er noget med børn, kvinder elsker at se på børn, børn er nuttet, find nogle rigtig søde billeder af nogle børn, og smid ind op i toppen af siden, måske en lille collage, et eller andet, der ligesom kan vise dine produkter, jeg synes, der er nogle gode sider, nogle gode billeder, specielt det her billede på forsiden, kunne man jo godt bruge noget, der ligner det, og så ellers lave den her, bedst i øjeblikket, de mest 12 produkter på shoppen i øjeblikket er, og så nedenunder, ligesom lave de her underkategorier, der ligger hernede af med et link, man klart og tydeligt kan trykke på, og så komme ned i underkategorien. Underkategorien skal du pege tilbage til hovedkategorien, så tror jeg faktisk ikke, at du kan gøre så frygtelig meget mere med den interne linkning i første omgang på din side. Det er også et godt stykke arbejde, der skal lægges her for at få de her ting på plads. Hvis du sidder og har nogle spørgsmål til, hvordan du kan gøre det her på din webshop, så er du meget, meget velkommen til lige at droppe en kommentar hernede under og stille et spørgsmål omkring det. Hvis du, som sidder og ser på lige nu, godt kunne tænke dig at få din webshop gennemgået her på Webshop Wednesday, så er det bare at lægge et link hernede under. Tro mig, der er faktisk relativt meget trafik, som kommer fra de her links. Folk skal lige ind og se, hvad der er for en webshop. Så du har altså også en mulighed for at få lidt intern, eller for at få nogle kunder igennem her, vil lige droppe dit link til din webshop hernede, det koster ikke noget. Og hvis du vil have den gennemgået, så skriv lige, du godt kunne tænke dig at få din webshop gennemgået. Hvis du ikke er abonnent endnu, så vil jeg gerne invitere dig til lige at trykke på abonner hernede under, og så lige trykke på klokken i gang. Gør du det, så får du besked cirka 3-5 gange i ugen, når der er en ny video her på kanalen, som kan være med til at øge omsætningen i din webshop. Hvis du godt kunne tænke dig, og det er det sidste tilbud, jeg har til dig, hvis du godt kunne tænke dig at modtage mit nyhedsbrev, så går du ind på www.morningshow.dk/email og tilmelder dig derinde. Det koster selvfølgelig ikke noget, og der kommer faktisk et SEO-kursus, et basis SEO-kursus på 5 videoer til dig, som ligesom får dig gennem basis. Er du god til SEO i forvejen, så kan det være, der er et fif til dig også. Er du helt ny, så startes der sådan, så du nemt og enkelt kan følge med. Det er et gode tips, som alle kan være med til at bruge. Tilbage er der bare at sige, at jeg glæder mig sindssygt meget til næste Webshop Wednesday. Ha' en helt fantastisk dag. Vi snakkes ved. Hej.